Velkommen til Simon Rock her. Simon, han repræsenterer jer og skal sige noget på vegne af B75, som jo er bordtennisklub her i Hjørring Kommune. B75, som efter min opfattelse er en succeshistorie, og som med sin 40 år på banen jo har startet selvfølgelig for 40 år siden, men har vokset op til at blive stor og har haft betydning. Og det, jeg vil gerne ville snakke med Simon om, det i første omgang, det er, sportsligt set, hvad er det for nogle ambitioner, I har, Simon, for de kommende år? Jo, først og fremmest så har vi jo et overordnet mål, som siger Champions League, som er vores største sportslige mål. For at komme derop, jamen, så skal man jo op i den bedste danske liga, det vil sige Stiga-divisionen. Og i den her sæson, der havde vi oprykningskampen om at komme med i Stiga-divisionen, men det glippede. Men nu går vi efter oprykningen, så nu regner vi med, at fra når vi starter sæsonen ud, så håber vi på at vinde den, og så rykke op i Stiga-divisionen næste år. Og når man er i Stiga-divisionen, kan man søge om at komme med i Europa-divisionen, det vil sige, at man kan komme ud og spille i den europæiske liga. Så det søger vi også om, og derefter Champions League. Det vil sige, at vi har her at gøre med en klub, der har, kan man sige, søger efter de internationale mål, og der har en målsætning om, hvad de vil opnå. Det vi selvfølgelig kommer ind på nu, det er for at komme med i Stiga-divisionen, for at komme med i de internationale, kan man sige, kampe. Der stilles der sandsynligvis nogle krav til, hvad det er for nogle faciliteter, I har til rådighed. I øjeblikket, PT, der har I rådighed over Ulkærskolens gymnastiksale, to gymnastiksale, og havde egentlig også planer om, at det eventuelt godt kunne laves om. Men det, jeg gerne vil vide, det er, hvad er det for nogle krav, der nu bliver stillet til jer, når I rykker op i, og det gør I selvfølgelig, når I rykker op, hvad er det for nogle krav, der bliver stillet til faciliteterne? Jo, det er jo sådan, at der er jo direkte nogle fysiske krav, der siger, okay, jamen spiller man på det her niveau i Stiga-divisionen, jamen så er der simpelthen nogle krav om, for eksempel så skal det være 7x14 meter, det spilleområde, man er på. Og det betyder jo for eksempel op på Ulkærskolen, jamen så kan vi have et bord fremme. Og desværre så er det jo sådan, at det kører på to bord oppe i de højere ligaer. Så det, allerede der har vi jo et problem. Men Ulkærskolen har egentlig været der, I har sagt, at den bliver allerede kaldt arena, har jeg bemærket mig, at B75 kalder det en arena, og der skal nok noget mere til rent fysiske ændringer, hvis det skal blive til en rigtig arena. Det, der nu sker rundt til, at I kommer på den kommunale dagsorden, det er selvfølgelig, fordi det er noget, der er blevet drøftet ved kommunen. Hvad skal vi gøre, når vi har en sportsklub, der er på det høje niveau, som I er? Og der har tanken selvfølgelig været fremme med Ulkærskolen. Nu er der kommet tre andre scenarier frem. Og de tre andre scenarier, det drejer sig om, at man ved Hirtshals Idrætscenter, der bygger Hirtshals Idrætscenter en hal på 500 kvadratmeter. Den næste scenarie, det er, at der bliver det også bygget 500 kvadratmeter ved idrætscenter. Der er den forskel på de to, det er, at den ene, der skal idrætscenter lånefinansiere det, og det andet, der skal det tilskud komme direkte fra kommunen. Det tredje scenarie, det er, at man kunne etablere det nede på Hirtshals Skole. Og det, jeg vil spørge dig om, Simon, det er, for at ikke leve op til de optimale krav, set i relation til jeres fremtid, hvad er det så for et valg, I har gjort? Jo, det der må man jo nok sige, at det skulle jo være nummer et eller to. Og uden at have alt for meget forstand på det, jamen, så er det også det, de anbefaler toeren, kan man sige, op i kommunen. Fordi en genhusning på Hirtshals Skole vil vi ikke kunne bruge, fordi vi har morgentræning hver morgen, som kommer ind selvfølgelig i skoletiden, og det så betyder det jo, at vi kan ikke have vores morgentræning, vi kan ikke have vores eftermiddagstræning, og så vil vi sådan set heller ikke kunne have depot dernede. Det vil sige, at vi har ikke plads til vores bordere og vores dommerbordere osv., det vil sige, at vi har egentlig et ganske stort problem med Hirtshals Skole. Der er jo ingen tvivl om, det kommunen har kigget på, det er, at de har en bygning stående derude ved Ulkærskolen.
der har et, kan man sige, en fast udgift på omkring 600-700.000 om året, uden, kan man sige, der er nogle aktiviteter deri. Og der har man så valgt i forbindelse med exit, kan man sige, programmet, eller med, at den skal raves ned. Og det næste, det er så, hvad kan vi så få for de penge, som vi kan egentlig har som en fast udgift derude. Og der har man så valgt de to andre modeller. Og det byrådet nu her på torsdag skal behandle, det er, vil man gå med til at anbefale og godkende det, der hedder model 2. Og model 2, eller scenarie 2, det er jo den der, hvor kommunen de finansierer det med de 4 millioner, det koster. Og der viser det sig, at der er der en reel besparelse set fra kommunens synspunkt. Der er en mere indtægt for Hirtshals Idrætscenter, og der vil være en rimelig leje set i relation til B75, og det betyder også, at B75 dermed nok får et af Danmarks bedste, hvad skal vi sige, faciliteter for så vidt angår at spille bordtennis på alle niveauer. Det må man jo sige, at går den her igennem, ikke, så får vi jo lige pludselig en arena. Det vil sige et sted, hvor man kan sige, at vi har jo i øjeblikket, der har vi 4 divisionshold. 1. division, 2. anden division og junidivision, som alle sammen skal spille hjemmekampe der, hvor man lige pludselig får en stolthed i de spillere. Okay, jamen det er her, hvor vi er. Det er vores arena. Og det tror jeg simpelthen, at de umiddelbare planer, vi har set for det, jamen det er jo simpelthen fantastiske forhold. Og der er ingen andre danske klubber, der har lige så gode forhold i så fald, hvis det går igennem. Det skal afgøres på torsdag, og jeg synes, vi skal krydse fingre for, at B75 de får lov til, at man får nogle faciliteter, som der er de bedste i dette land. Og det er dermed vil med til at give en magnet for B75 over for omverdenen, men også vil give dem nogle muligheder i fremtiden. Så lad os krydse fingre en gang til, og håber, det går igennem. Ja. Og hvis det gør, så vil jeg også sige tillykke med det, og jeg vil også ønske jer held og lykke med det arbejde. Så I har gjort det store arbejde, I har gjort i de år, i de 40 år, som I har eksisteret. Det ville jo være fantastisk, at hvis den her går igennem, og bliver godtaget på torsdag, og hallen kan blive færdig, så kan den jo ifølge planerne kunne blive færdigbygget omkring juletid. Og så passer det lige med, at 2015, det passer til B75, som blev bygget i eller stiftet i 1975, så får vi vores 40-års jubilæum i en nybygget hal. Det vil jo være fantastisk. Og så rykker I op i Stiga-divisionen, og så kommer I på internationale kampe også. Ja. Så held og lykke med det, og tak fordi du kom, Simon. Jamen, det var så lidt noget.